Hej, og velkommen tilbage her på Israel Bricks-kanalen. Nu er vi kommet til episode 4 af En uge med Ninjago. Før vi lige begynder, så vil jeg sige, der er kun tekst. Det er lidt mærkeligt, vi har noget rigtig spændende nyheder, men det er kun tekst. En anden ting er, min thumbnail er begyndt at være ret grynet og mørke at se på. Og jeg reagerer dem overhovedet ikke sådan, når jeg laver dem. Men jeg ved ikke, det bliver jo åbenbart bare, når jeg uploader dem til YouTube. Så ja, det vil jeg prøve at gøre bedre. Men det første vi har, det er det her, at Ninjago Dragons Rising kommer til San Diego Comic Con, hvor de måske viser en trailer, ligesom de gjorde sidste år. Hvis de gør det, så udkom den en måned senere. De gjorde det i hvert fald sidste år. Og der går 2 måneder fra, der kommer den første trailer, til at, sådan, at sæsonen udkommer. Så vi kunne reelt få sæsonen om 3 måneder. Hvilket egentlig kunne lyde meget sandsynligt. Hvis altså den følger det samme, som den gjorde i sæson 1. Og så vil jeg også snakke om 15 års fejring af Ninjago, fordi de bliver 15 år. Og jeg føler godt, der kunne komme sådan en UCS Bounty, eller noget i den stil. Altså det er i 2026. Men jeg føler godt, der kunne komme en UCS Bounty, eller noget Legacy, eller nogle UCS sæt, eller sådan noget. Jeg tror ikke, de laver gyldne ninja, ligesom de har gjort. Måske med Eren, Sora og Wildfire. Det kunne være sjovt for at complete the collection. Og det kunne være, derovre de delte en gylden Ryu ud, ligesom de delte en Ryu sådan for nogle sidste år. Og ja, de kunne lave alle mulige sjove ting. Så har vi en liste for 2025 Lego Ninjago sætsene for januar. Og de er interessante, vil jeg sige. Men jeg ved ikke, vil lige have, at jeg laver en video om det. For ellers vil jeg ikke gøre det, for jeg synes ikke, det er sindssygt interessant med simpelthen her. Men hvis I vil gerne have, at jeg laver en video med dem, så skriv det selvfølgelig i kommentaren på den her video. Men jeg kommer ikke til at læse navnet op, det kan I læse på skærmen, så ja. Vi har dem her, som vi ikke rigtig ved, om der er rumors eller hvad de er. Men den første her, det er, at i sæson 3, så er Sane den fokuserede ninja, og så er det en Source Dragon of Concentration, eller sådan noget. En kilddrager koncentration, eller sådan noget sådan en stil. Så har vi den næste her, hvor der står, at de næste skurke for sæson 3, de hedder Dragonians. Det var alt for den her video. I kan godt se, der var rigtig meget tekst. Men det var det for den her video. Hej.